Howdy partners, det er Hamun her, og i dagens video-respons til Robin Kajs video omkring, om det er okay at modtage donationer. Til det, så vil jeg sige, at jeg har nogenlunde den samme mening, som Robin Kaj har, men jeg har den dog den holdning, at så længe at personen kan forstå, at man tager penge fra sin egen lomme af, og forstår, at de penge, man har tjent og sparet sammen, de giver man til en anden person, så er det okay og ligesom give 100 kroner, hvis det er det, man vil. Og jeg vil ikke føle det i hvert fald som at snyde folk. Jeg synes dog personligt selv, at jeg ikke fortjener 100 kroner, fordi de her videoer her, de er ikke de 100 kroner værd. Og jeg er sikker på, at der er andre folk i den her verden, som kan bruge de 100 kroner på noget meget mere fornuftigt, end at gøre mine YouTube-videoer bedre. For eksempel, så var det, at jeg donerede faktisk penge til speedrunners, som spillede spil og slog verdensrekorder til fordel for børn, som var sultne og sådan noget der. Ikke kun børn i Afrika, men der er også andre børn, som er måske hjemløse og så videre. Og kræft, som man også kunne donere til. Og det synes jeg var mega fedt, fordi at man så noget godt underholdning. Man kunne donere penge til at kunne vinde præmier også, men også at man kunne se faktisk folk yde en indsats og gøre det sjovt samtidig. Det synes jeg er mega fedt. Og det er derfor, jeg donerede til dem i hvert fald. Og det var det værd i hvert fald. Helt klart det værd. Så ja. Ja, også en anden ting omkring adblock. Det er, at jeg også slår adblock fra, så længe at der ikke er en video, hvor man skal spille sin tid på 5 sekunder for at vende på den der dumme spring over knap. Så synes jeg ellers, at det er fint nok, hvis man har en boks ved siden af. Sådan en lille boks, hvor der står de der relaterede ansøgninger. Annoncer, undskyld. Relaterede annoncer ved siden af. Jamen, så er det i orden at have kun dem. Fordi så vil jeg faktisk aktivt klikke på dem. Fordi at det er netop det, at jeg ved, at hvis man klikker på dem, så er det, at folk de tjener penge på det. Men ellers så gider jeg ikke, fordi jeg gider ikke at spille tid på for det første pop-ups på videoer. Det er så irriterende. Og det er også en af de grunde til, at jeg slår det fra på YouTube, fordi at hvis jeg for eksempel skal se en musikvideo for eksempel, jamen så gider jeg ikke at vente i 10 sekunder for at springe over den her, eller 5 sekunder for at springe over den her video. Og en anden ting, undskyld, jeg synes, der var værd at snakke om, det er også, at bare fordi, at der kommer reklamer på videoen, så er det ikke 100% sikker på, at du får, altså ham, som har lavet videoen, han får alt pengene. Fordi at, hvis nu man lavede noget copyright material ting på sin video, og der kommer reklamer på dem, så er det ikke ens betydende med, at de tjener penge på det. Det kan faktisk godt være ham, som har copyrighten, som tjener penge på det. Yes, sir. Så det skal I også være opmærksom på, at men jeg selvfølgelig, hvis man tænker på for eksempel Robin Kaya, han bruger næsten ikke noget musik og copyrighted material, så i hvert fald største del er stor sandsynlighed for, at de reklamer, der kommer på hans videoer, de er noget, som han tjener på, selvom det ikke er særlig meget, men det snakker han selv om. Men ellers har jeg det rimelig fint med det, om man modtager det, eller giver folk penge, jamen, så det er helt fint, det er helt okay. Og det var sådan set det, jeg ville hurtigt sige. Ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set med, og vi ses til næste gang. Peace!